Hvad tænker du på? Small Korean heart. Fuck, hvor var det dumt. Hvad var det nu, han hed? Ham der... Det var det der par. Du er jo et eller andet. Jeg kan ikke huske, hvad kæresten hed. Ja, lige efter Burgos, ikke? Jo. Og lige før Leon. Det gør nok mest ondt. Fordi vi virkelig prøvede. Måske var det bare ikke nok. Jeg tror, det er din, det her. Oh, sorry. Var den lidt stærk? Ja, hold op. Camino, mand. Fuck, det var en fed tur. Jamen hvad med dig selv, hva'? Du snakker som om du ikke har nogen problemer. Hold kæft, hvor er du tavlig. Du kender mig. Jeg har rent faktisk arbejdet på mig selv, og det er ikke takket være dig. Tillykke, Hitler. Hvad sagde du? Okay, Stalin. Hvis du er så træt af at være linket til mig, så skrid. Du gør det i hvert fald rimelig tydeligt, at det er mig, der holder dig tilbage. Har du pis på mig? Jeg vil så gerne være din kæreste. Du får det fandme ikke til at lyde sådan. Jeg gør det bedst, jeg kan, men intet af det er godt nok til dig. Jeg er så fucking træt af det. Jeg kan ikke leve op til de fucking regler, du sætter i din fascistiske kontrolfantasi. Du bare en fucking... Så du giver rent faktisk op. Du giver bare op og skrider. Ligesom din far, så er du ikke en skid bedre end ham. Undskyld, det var ikke okay. Undskyld. Tag det roligt, Anders.